Her i Danmark har vi lidt nogle uskrevne regler. Det vil altså sige, at der lige er nogle ting, du skal vide, inden du bevæger dig ud i nattelivet. Vi har derfor samlet nogle gode råd, der sikrer, at du ikke går galt i byen. I det offentlige rum er vi danskere nok lidt sky. Kontakt fra en forbipasserende kan nogle gange komme lidt bag på os. Vi virker måske lidt generte, men der skal nu ikke særlig meget til, og så har du en ven for livet. Mester. Det behøver du jo ikke. For i Danmark er der oftest et afslappet forhold mellem underviser og studerende. I Danmark tager vi vores uddannelse seriøst. Oh yeah. Men der skal altid være plads til hygge.